I dag vil insektteam lave eksperimenter med en edderkop og en grøn bille. Jane. Jane. Den dødsensfarlige bille skal have kontakt med edderkoppen, så bliver den spist, og så dør verden ikke. Nej, slet ikke. Men altså, man skal tage visse forholdsregler, når man laver så farlige eksperimenter med edderkopper og bitter.